Glædelig jul, løver. Energi, det er fedt. Og hvem er du så? Jamen, jeg er da julemanden. Om natten kravler jeg ind i jeres hus og efterlader en lille gave til jeres børn. Undskyld, hvad gør du? Jeg kravler ind om natten, og så putter jeg en lille gave i dit barns sok. Og når min sæk så er helt tømt for de små gaver, ja, så rejser jeg hjem igen. Og det gør du med alle børn? Ja. Okay, det er først. Du skal ikke stikke noget som helst ind i mine børns sok. Altså, hvad er hovedforretningen i det her? Jamen, der er ingen forretning. Jeg vil bare give al min kærlighed til alle de små børn. Altså, det tror jeg simpelthen ikke, børnene vil have. Jo. Jeg tager de små børn, og jeg sætter dem på mit skød. Og så sidder de der, og så visker de i mit øre. Hvad de rigtig godt kunne tænke sig. Din lille Anja for eksempel, hun fortalte mig, at hun ønskede sig en stor sort pony. Hvor ved du far, hvad min datter hedder? Jamen, jeg kender da alle jeres børn. Anja og hendes lillebror Adam, der bor på Lergravsvej 72. Nej, ikke. Har I givet ham min adresse? Eller hvad? Altså, synes jeg, det er flot. Har du overhovedet tilladet? Politiet! Det var nok i trakten lidt McCormick, men godt I kom. Kære løver, jeg er ked af, at udsætte jer for det her, men vi har været på jagt efter den der slyngel i månedsvis. Han bevæger sig hele tiden rundt fra sted til sted, konstant. Så det har været noget nær umuligt at få fat i ham, men endelig har vi ham. Det her var eneste mulighed, jeg havde for at lokke ham ud af hans hule og give ham en envejsbillet til Hotel Trammely. Hvorfor havde du sgu sikker bedst på? Jeg var undercover. Jeg var nødt til det. Den her mand har traumatiseret børn på tværs af samtlige kontinenter. Jamen, jeg vil jo bare lige gøre din kryster, mand. Du vil ikke vide, hvad de gør ved din slags i fængsel. Og løver, tusind tak for jeres hjælp. Og til alle jer, der sidder og kigger med derhjemme, rigtig glædelig jul.